Hej. på øh, onsdag kl. 17:30 der øh, laver jeg min længe ventede 50 subscriber special og øh, det bliver træls fordi øh, det jeg har tænkt mig det er at øh, herom på min lille træningscykel her hvor jeg kan sidde og og kigge ud på marken der vil jeg øh, lave det der hedder en FTP test og det er altså øh, hvor man bare skal Giv den maks gas, indtil man er lige ved at kaste op. Øhm, imens jeg gør det, der vil jeg øh, vil jeg livestream til jer. Så øh, kan I jo følge med og se, hvor træls jeg har det, og øh, I kan eventuelt skrive nogle kommentarer, der kan få mig til at grine lidt, eller stille nogle spørgsmål. Undervejs i min test, nok øh, rimelig meget i starten, der bliver der øh, en lille giveaway. Og øh, hvis vi når øh, 100 subscribers øh, i løbet øh, af den her FTP-test. Så, øh, så bliver der en lille ekstra ting som jeg ved øh, især nok vil gøre øh, Benjamin fra øh, fra 3B rigtig glad. Så øh, onsdag 17:30 vi ses.